Hånden på hjertet. Hvornår har du sidst rakt ud efter sparring? Det er sjældent livet af landevejen at drive virksomhed. Der sker hele tiden noget nyt. Nye krav, nye udfordringer, nye muligheder, nedture og opture. I Rebild er du ikke alene med din virksomhed. Som virksomhedsejer har du masser af viden, erfaring og muligheder. Men nogle gange kræver det bare en at spille bold op af, eller nogen at forretningsudvikle med. Andre gange er tingene gået i stå, eller gået for stærkt. Og så er vi flere til at vejlede og være partnere i vækst og udvikling. Måske har du brug for flere hænder, eller færre hænder, eller brug for at være med i et professionelt netværk, hvor vi lærer hinanden og løfter i flok. I Rebild kan du få sparring, når der er nye tiltag på vej, som har indflydelse på din virksomhed. Her er vi på samme hold, og uanset om du har brug for et skub i den rigtige retning, eller i en ny retning, så er Business Rebild et godt sted at starte og fortsætte. Business Rebild. Vi er på samme hold.